50.000 subs. Vækker jeg ikke naboerne, hvis jeg gør det her? Fuck det, jeg lige glad. Jeg har ramt 50.000 subs. Jeg har stadig ude efter min drøm, selvom det er, at altså selv min familie, de har stolet på mig. Jeg blev mobbet i folkeskolen for at lave YouTube, fordi at de synes det var kikset. Og til jer, som laver noget, I godt kan lide, I skal seriøst blive ved med det, fordi det ender med, I får succes. Helt seriøst, ikke? Det er så sygt at lave den her video. Jeg har det fucking vildt med at filme den her video, okay? Venner, det her, det bliver ikke en normal video, jeg har tænkt mig, og det her, det er sådan, det er bare en snakkevideo, bare lige sådan hurtigt, okay? Hvorfor har jeg det, som om jeg stopper på YouTube? Jeg stopper ikke på YouTube, hvis jeg tror det. Jeg ved ikke, om nogen af jer har set det, men jeg har ramt 50.000 subscribers på min YouTube-kanal. Det er fucking sygt, seriøst. Jeg ved godt, det er sjældent, at jeg nævner mine videoer, at jeg er virkelig glad for, at I ser mine videoer, og at jeg virker taknemmelig i mine videoer. Hvorfor er jeg egentlig sådan der? Jeg er fucking kold. Men venner, vil jeg bare gerne sige, at alle jer, som følger med i mine videoer, alle jer, som følger mig generelt, jeg er rigtig, rigtig taknemmelig for, at jeg har jer. Uden jer vil ingen af de her ting, som sker i mit liv lige nu, ske. Hvorfor lyder jeg så dyb lige nu? Shit. Prøv at tænke på, at der er 50.000 personer, som følger med i mit liv lige nu. Altså, er det ikke sygt? Lille Sinan på 15 år, som prøvede at være YouTuber for, hvad? 4 år siden? Tre år siden. Jeg ved ikke, om nogen af jer gamle følgere har set min første video. Den kommer lige her. Hej alle sammen. Den fjerde ting, som jeg elsker, det er pigeparfume. Pigeparfume, ikke? Det er så... Altså, det dufter virkelig, virkelig godt. Ja, jeg ved godt, jeg var lille, og jeg ser helt anderledes ud. Jeg ved det godt. Også bare, da jeg begyndte med at indblande min familie i mine videoer. Jeg ved ikke, om du har set min allerførste video med min mor her på min kanal. Det er faktisk der, hvor folk de sådan virkelig godt kunne lide mine videoer. Det var med min mor, for at være helt ærlig. I kan lige se et hurtigt klip her. I dag så har jeg tænkt mig at lave en video med min mor, som lovede. Det er min mor. Og så har jeg også postet det her video med min storebror, som rigtig, rigtig mange af jer godt kan lide. Og det er også en af de videoer, hvor jeg får flest sådan omtale. I kan også lige se et hurtigt klip her. Hej alle sammen, og velkommen til min video. I dag så har jeg tænkt mig at lave en Snapchat Q&A med min storebror. Ja. Hvem er flottest af jer to? Galt spørgsmål. Det var mig. Kig på mig, det var mig. Det var mig. Jeg lægger virkelig meget energi i mine videoer, og jeg ved ikke, om I kan se det selv, men altså, jeg prøver så meget, jeg kan, for at I ligesom kan få den underholdning, I gerne vil se. Håber jeg i hvert fald. Hele min familie har altid sagt sådan der, du bliver ikke til noget sådan det der med YouTube, og de vidste ikke, man kunne tjene penge på YouTube, og alle de der ting, ikke? Jeg har stadig gået efter min drøm, selvom det er, at altså selv min familie, de har stolet på mig. Jeg blev mobbet i folkeskolen for at lave YouTube, fordi at de synes det var kikset og sådan noget der, ikke? Men jeg blev ved med at lave YouTube-videoer, og til jer, som laver noget, I godt kan lide, I skal seriøst blive ved med det, fordi det ender med, I får succes, og andre mennesker bare står ved kanten og kigger på, altså helt seriøst. Min mor har altid været skeptisk over sådan noget med, er du nu sikker på, at du kan YouTube sin anden, er det ikke spild af tid, og er du sikker, altså du skal ikke lave noget, som du ved, du ikke vil få noget ud af. Okay venner, jeg tror ikke, jeg bare slutter af på videoen nu, fordi jeg er fucking træt, jeg er helt rundt. Så tusind tak, fordi du gider bruge tid på at se min video, og tusind tak, fordi du bare generelt, du ved, kigger på mig. Ej, jeg tror egentlig bare, jeg fik sagt det, jeg skulle. Hvorfor er jeg så akavet? Wow. Jeg håber egentlig bare, vi ses i min næste video, venner. Tusind tak, vi ses. Ciao.